Hej og velkommen. Jeg er Helle fra Game for Life BG. Og i dag der vil jeg tage et kig på året, der gik galt 2023. Og det er det dårlige selskab, som er kommet ud med endnu en udgave med sjove, finurlige tekster, som at det her det er et selskabsspil. Det er for 3 og op efter, så man kan selvfølgelig være mange flere end 3, når man spiller spillet. Og det er lidt forskelligt, hvor lang tid det tager med her. Siger de 30-40 minutter. Det kommer an på, hvor mange kort man har lyst til at spille. Og man kan også selv bare fortsætte, hvis det er det, man vil. Men i den her video, der vil jeg tage et kig på, hvad vi har i den her udgave af æsken. Vi vil kigge på nogle af deres kort. Og så vil jeg lige fortælle lidt om, hvordan spillet det spilles, hvis du ikke skulle kende spillet i forvejen. Så først har vi nogle regler, og de er ret simple til spillet. Der er også en app her, hvor du kan finde helt nye kort. Så en side med regler. Det skulle være til at overkomme. Så har vi et kort. Lav din mobil om til en bunke kort. Kan I ikke få nok, så brug QR-koden og få adgang til helt nye pointkort helt gratis. De skriver kort helt ind til nytårsaften. Så der er sorte, og der er de orange kort. Og de her kort, dem vil man blande. Og så vil du have en aktiv spiller, som vil trække et af de her kort. Og så er der en tekst, hvor man skal indsætte et ord. Og nederst, der er der faktisk også en beskrivelse af forhold til, hvad det her det hentyder til, den tekst, de har lavet. Og det er alle sammen, det her det er et spil bare for at have sjovs og spas. Det er på ingen måde et seriøst spil. Tværtimod, det er lige det modsatte. Det er et spil, der er til, at du bare skal I bare skal hygge og grine, og der er kommet noget nyt her, en chatbox her, der. Den havde jeg ikke set før, den type tekst der. Men igen, det er noget, hvor du skal ind og svare på nogle af alle de tekster, du har her. Og i spillet, der vil du have en aktiv spiller, som tager et af de her kort, og så vil de læse teksten højt. Kom i Cirkus Summarum med ungerne, og se onkel Rai skyde ud af numsen. Og hver spiller, de vil sidde med nogle kort på hånden, og så vil de vælge, ud fra de kort, de har, der vil de vælge, hvad de synes kunne være sjovt her. Så her, der vil hver spiller, de vil vælge et kort, så nu tager jeg bare nogle tilfældigt, nu havde jeg valgt det også. Og hvis vi var fem spillere, så vil der komme 5 kort ind i bunken. De her vil blive blandet, så den aktive spiller vil vende kortene op et ad gangen og læse teksten op. Kom i Cirkus Summarum med ungerne og se onkel Rai skyde. En 30 år gammel hund fra Portugal, som hed Bobby, og et 16 år gammel pindsvin fra Silkeborg, som hedder Thorvald, ud af numsen. Det lyder ikke rart med et pindsvin og et andet. Og så kom i Cirkus Summarum med ungerne og se onkel Rai skyde. En lille dreng klædt ud som kvinde med store babser og læbestift, ud af numsen. Så er stilen nagt. Kom i Cirkus med ungerne, summarum med ungerne og se onkel Rai skyde. En masse skrigende lorteunger, der plager om at se iPad ud af numsen. Eller du kan have se onkel Rai skyde Kjeld og Hilde Haik, der spiller Volbeat for evigt ud af numsen. Og her der skal den aktive spiller så vælge, hvilket af de her kort, de synes var sjovest, eller de synes var bedst. Det er op til den aktive spiller at vurdere, hvad de synes. Og den, der så får bliver taget, bliver valgt, får det her kort som et point. Og så kan man spille til et eller andet antal point, at man har fået et eller andet antal kort. Det er op til en selv i ens gruppe, hvordan man vil spille det. Og der er masser af kort, og igen, også med en lille tekst forneden, så man kan se, hvad det her kort det er inspireret af, hvorfor de har lavet den her tekst. Og det er en ting, du har med de her, sådan, hvor året gik galt. Det har de ikke på deres almindelige spil. Så det her det er sådan en lille, nem rejseudgave. Det er en udgave, som kunne være oplagt måske som mandelgave, eller man kunne spille det nytårsaften. Når man nu alligevel sidder i fest i dag og har nogle drinks og andet, så er det her et af de nemme spil at spille. Og også hvis man er på bustur eller i tog eller andet, der kan man spille det her. Det kræver ikke meget plads. Man skal bare give kort rundt til folk og så have mulighed for at grine. Det er det her spil, det er. Rent ud på at hygge og have det sjovt. Og når du så giver kort til den, der nu er den aktive spiller, så vil man også altid lige tænke lidt på, hvem det er, man giver kortet til.
For det er lidt forskelligt, hvad humor folk har, og hvad de synes, der er sjovt. Så det er i hvert fald, hvad jeg har oplevet, når vi spiller det. Der kigger man også lidt på, jamen, hvem er det nu, man giver kortet til, i forhold til, hvilke kort man vælger. Kan man ramme ind på den humor, som er den aktive spiller, så har man jo større chance for, at ens kort det bliver ramt. Der plejer også at være nogle af kortene, hvor at der er plads til mere end et ord. Og her, der vil du så skulle give to kort. Jeg søger en kæreste, der godt kan lide bip, og ikke er bange for bip i soveværelset. Kærlig hilsen, Lars von Trier. Og der vil du så vælge to kort. Så det kunne være de to her. Det kunne være, at jeg søger en kæreste, der godt kan lide at blive lagt i benlås og få sprøjtet pepperspray direkte i øjnene. Det lyder godt nok ikke rart. Og ikke er bange for Greta Thunberg i håndjern i soveværelset. Kærlig hilsen, Lars von Trier. Så det her spil, det er ren og skær, sjov og spas, og det ser ud til, at de igen har fundet på en masse sjove kort. Så endnu mere af det samme sjove. Så hvis du i forvejen er til det dårlige selskab, og gerne vil have nogle nye kort, og gerne vil have en ny udgave, jamen, så er der kommet denne her udgave. Det var mit kig på det dårlige selskab, året der gik galt 2023. Tak fordi du så med.